Hej, i dag skal min lillebrødre og hans ven lave et challenge-program. De to drenge her. Og her er de to, de starter med at spise. Her. Se at spise med. Giv en pølse. Kom og spise. Og før det var lige en smagsprøve, så nu skal de lige prøve at se, hvem der er først på dunden ud. Nej. Smager den godt, Jeppe? Hvad med dig, William? Svært imod. Nu! Det smager meget godt. William slår drømmeren. Det er ikke så let. Du skal ikke med i video. Så har vi taget en BS borgerløbstur, der hedder fugleæg. Pubert, det var fucking din idé. Vi skulle hellere holde os tilbage.